Januar måned er i gang, og dagens nyhed, der er vi rykket til Strandby. Vi er rykket til Søndervej, Søndervej 25. Den ligger lige midt i Strandby med meget, meget kort afstand ned til havnen. Ejendommen udbydes til et projekt, hvor man river huset ned, og så har man en rigtig stor god bygrund her midt i Strandby med en masse muligheder. Du kan ringe til os og høre meget mere om det projekt på 98 42 67 00.